Poulsen, og jeg arbejder på Lotus Helsecenter og Timon Lotus. Jeg skal i dag forklare, hvorfor det er så vigtigt at trække vejret hernede fra. Det du kan se, det er, at de fleste de trækker faktisk rigtig vejret heroppe fra. Og heroppe bor stressen. Så prøv at iagttage, hvor mange der faktisk, som sagt, trækker vejret heroppe. Det der sker, når du trækker vejret heroppe, der sker det, at du simpelthen ikke får ilt nok ud i systemet. Så det der sker, det er, at din krop faktisk syrer til. Og når du kommer til at mangle ilt i kroppen, så går det faktisk ned ad bakke. Vi kender det fra sportsfolk, der syrer til. Det er simpelthen fordi, der ikke er ilt nok ud i kroppen. Så det er altså ret vigtigt at gennem sin vejrtrækning for eksempel også, at sørge for, at kroppen kommer i god balance. Det vil sige, syre-basebalancen påvirker den. Der er noget med at skabe fokus. Hvis du skal et eller andet, så tag en dyb vejrtrækning, så du opdager, at du bedre kan koncentrere dig og have fokus på tingene. Du kan også bruge det, hvis du har noget smerte. Så bruger du vejrtrækningen til lige at lade en dyb vejrtrækning, og så udfører du det, du skal, fordi der så er smerte til stede. Så den er så også smertenedsættende. Det skaber bedre cirkulation i tarmene også, og dermed selvfølgelig i hele kroppen. Det er vigtigt at forstå, at tarmene er ligesom centret for, hvad der foregår i resten af kroppen. Så altså gennem vejrtrækningen kan det altså også påvirke kroppen rent fysisk og psykisk. Så nu skal jeg vise lige om lidt, hvordan det er, at den her vejrtrækning skal foregå. Men lige inden da, der vil jeg lige forklare, at når man kigger på de helt små børn, så vil man se, at de trækker vejret hernede. Det vil sige, at det er altså noget, vi faktisk gør naturligt. Men det, der som sagt sker, det er, når vi så vokser op, hvad rammer der i nakken? Stress. Dyrene trækker også vejret hernede. Så det er faktisk en naturlig måde at trække vejret på. Men da vi lever i den her stressede verden, så er det altså vigtigt at huske os selv på, at komme tilbage hernede i vejrtrækningen. Så lige om lidt, når jeg laver vejrtrækning, så vil du se, at det foregår igennem næsen, og jeg puster ud igennem munden. Nu har jeg trykket vejret ind, og det kommer ikke op i brystkassen, det bliver holdt hernede, jeg stopper det hernede. Og det er ligesom en ballon, der bliver fyldt ud. Jeg kan mærke det faktisk helt om i ryggen. Og bare roligt, lungerne sidder hvor de skal. Det er altså med diafragma, jeg styrer min vejrtrækning. Nu vil jeg gerne have luften ud gennem munden, stille og roligt, ligesom når du puster lys ud. Pause. Så vil jeg gerne have luften ind igen. Så det der altså sker, det er, når jeg laver den her teknik, så kommer jeg helt ud i lungespidserne. Og jeg kommer af med affaldsstofferne. Det vil sige, at jeg får ilt ud i hele kroppen. Det er altså ikke kun lungerne, men det er hele kroppen. Og jeg kommer af med affaldsstofferne. Deraf syre-basebalancen bliver påvirket gunstigt. Så det er klart, at da jeg startede med den her vejrtrækning, så kunne jeg jo ikke lige sådan, det er noget, jeg måtte øve mig på. Startede stille og roligt, så opdagede jeg faktisk, at jeg kunne faktisk holde vejret længere og længere, trække det længere og længere ud. Og det, der er specielt interessant, det er faktisk, når jeg har taget en vejrtrækning og holder det og puster ud. Det er der, teknikken fungerer optimalt. Så selvfølgelig er det lige vigtigt, at du trækker vejret ind og ud, men altså der, hvor du opdager effekten er, den hvor du holder vejret og langsomt, stille og roligt puster ud. Der vil du opdage, at du ligesom kommer ind og centrerer dig selv. Så det vil sige, at du kommer i en situation, hvor du er stresset, så tag lige en vejrtrækning. Så hold den lige lidt, og så pust langsomt ud. Så det der sker, det er, at du har fokus, så får du lige overblik over den situation, du står i, og kan bedre tackle den. Så det er altså noget med at øve sig. For eksempel kan man øve sig om morgenen, i forbindelse med måske tarmmassagen, eller i hvert fald øve sig om morgenen, og midt på dagen, og måske om aftenen også. Og så stille og roligt får det kørt ind, sådan så når der er brug for det, så bruger du det i løbet af dagen. Og det der sker, det er, at din hjerne er virkelig som en computer. Når du øver dig i det, så bliver du bedre og bedre til det. Og så sker der faktisk også det, at din almindelige vejrtrækning også kommer hernede. Og det var faktisk det, der var essensen. Det er altså, som sagt, du trækker vejret hernede fra. Så det er altså noget med, husk at øve dig, og gør det tit. Fordi du skal huske ligesom så meget andet, at hvis det ikke holdes ved lige, så glemmer man det. Så er det typisk det, jeg hører, og jeg glemte det. Så vær rigtig god, og sørg for at øve hver dag med den her vejrtrækning. God fornøjelse. Hej.